Altså, nu det er med ungdomshuset. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår ikke, hvorfor de unge kaster med sten. Altså, det er jo et hus. Altså, jeg kan huske, da jeg var ung, der ville jeg godt have større værelse. Altså, det er jo på en måde sådan, altså et hus. Det sagde min mor altså nej. Altså, det ville hun ikke have. Nej. Men jeg har altså aldrig kastet med brosten. Brosten, nej. Jeg har engang, altså, kastet med hundelort. Ja, hundelort. Det var med Sirius-patruljen i Grønland. Ja, og vi havde drukket Bailey til kaffen. Men det var for sjov. Forstår du, hvad jeg mener? Men der boede vi også i et hus. Men da vi rejste, så lå vi den altså stå, ikke? Men der var ikke nogen, der var sure. Men man behøver ikke kaste med sten.